Velkommen til en af mine her på kanalen her. Det er ved at være et stykke tid siden, jeg har uploadet noget. Der har ikke været så meget tid til at fokusere på den her kanal også, men det håber jeg selvfølgelig, at det bliver i fremtiden. Jeg har på filmet lidt forskellige høstmaskiner og så videre her de sidste par uger. Dog er det ikke blevet så meget på grund af det dårlige vejr. Der er 17 grader endnu, og der er lidt sort skyer, men de har ikke lovet regn i dag, så... Men ellers, der har egentlig bare efterårs været de sidste 14 dage, i min optik i hvert fald, sådan koldt og vådt. Men jeg har fået filmet lidt, og dem tænker jeg, vil vise lige om lidt. Men først og fremmest så er jeg på tur i dag. Jeg skal til Vado med en tur og se på en ret stor skov på 9,5 kubikmeter, som læser noget frøgræs, tror jeg. Eller i hvert fald noget snittet halm. Jeg er ret sikker på, at det er ret voldsomt, eller jeg ved ikke, om det er voldsomt, men det er i hvert fald en stor skov. Og så kører jeg lidt rundt og ser, om der ikke er nogen der er i marken. Det skulle da mærkeligt være, når det i hvert fald er tørt i dag. Det blæser også godt i dag, så marken bliver blæst godt igennem. Men jeg vil fokusere lidt på at få nogle flere videoer op her på kanalen også. Ellers er der masser af videoer inde på Ivan Ferguson, masser af traktortræk, som endelig er kommet i gang igen efter sidste år, hvor der nærmest ikke var nogen arrangementer overhovedet, så jeg tror, jeg har været til en 6-7 traktortræk allerede i år, og der er stadigvæk nogle stykker tilbage, inden at sæsonen småt er over, men det går hurtigt lige nu. Så yes, jeg prøver lige at vise nogle klip fra det, jeg har filmet fra høstsæsonen 2021, og så mødes vi ellers bare ude på pladsen derude ved den store skov. Så er vi på vej hjem igen. Godt forblæst. Det blæser utrolig meget heroppe, her i den nordjyske i hvert fald. Det er helt vanvittigt. Jeg er på vej hjem, som sagt, og dagen den er ved over. Klokken er 18 nu. Har lige 20 minutter hjem, cirka. Lige været i Lindum ude i Frederikshavn og filmet med 4 lektiontærsker i marken. Samme mark. De er ude at høste havre. 2 30-fods, en 35-fods og en 40-fods. Og det var sådan 75, 85, 87 og en 600 lektion. Nogle af dem vælter på sig. Så der blev tærsket noget korn i hvert fald. Tidligere var jeg ude ved den store skovl, som jeg allerede har set et video fra.
9,5 kubikmeter. Så kører vi lige over en lille bro her. Smal bro i hvert fald. 9,5 kubikmeter i én skovl. Den var så stor, at den ikke kunne fyldes op, fordi at det var frøgræs. Frøgræshalm, som egentlig var snittet til biogasanlæg. Og det var helt vådt, det havde fået en masse vand, så det var mega tungt, så den kunne ikke... Den kunne egentlig ikke fylde den her skovl helt op, så kunne den i hvert fald ikke løfte det. Så dur det ikke helt, hvis man ødelægger gummikæden med det. Men i hvert fald mega fedt lige at se sådan en kæmpe skovl. Det er ikke så tit, man ser det. Det var også specielt lavet af Øvum Smeden, som vi lige kunne se. Det var i hvert fald specielt lavet, fik jeg at vide. Så ja. Men så forbi, derefter var jeg forbi Jørgensjøde Argo. Filmede en del derude. De var i marken med to 96'ere. John Deere. Begge med 40 fods skærbord. Høsten og hvide. Så kom der desværre en lille by, som egentlig stoppede høstarbejde på de kanter der. Så jeg kørte længere nordpå og var derude ved Lindum med de fire Lexen-tasker. Nu er jeg bare hjem igen. Så skal jeg mig redigere lidt, og så håber jeg på, at i morgen bliver lidt bedre i forhold til sådan vejrmæssigt. Jeg holder 100% tørt, det kunne være rart, så man kan få en fuld lag med en masse af videoer i kassen. Og så håber jeg også, at vinden ligger sig, der blæser utrolig meget. Jeg tror, at vindstød 15 meter i sekunder, hvis ikke mere. Så det er lidt forbedst videoen. Men der kommer nogle videoer op her i den her video. Nu smider jeg op med det samme. Får I lige her i slutningen af videoen, og så ses vi ellers bare i næste episode, tænker jeg. Fokuserer lidt mere på at få filmet her, som sagt. Så det bliver det næste par uger. Så kommer der også nogle kartofler, majs sæson, rosæson, tror jeg. Så der vil være efterår igen, eller vinter igen. Så det går hurtigt. Men i hvert fald, I får lige video her. Kæmpe skovl. Vi har sjovet den der, og Alexander tasker ude i Lindum. Tak fordi I så med. Hej.